Yeah.
bliver så cool som mig, for jeg er med i den smarte klub. Så send min tatovering. Ikke for at vi andre, om det er en lukken ting. Og falder af din handling, ikke helt i vores smag. Kommer vi måske og giver dig hvad bag det slag. Send mors by. Nej, det er skræmsund. Jeg trykker vi en anden ned af til begavn. Send mors by. Nej, dejligt sted. Bare du har point nok til at være med. Længe I andre altså gør som I siger. Her er du enten med os eller imod. Og har du en kritik, så kan du let fryses ud. Selv mors by. Nej, det er skamsund. Jeg trykker vi en anden.